Bagtrappen.dk er specialister, når det kommer til nedlæggelse af bagtrapper i ældre etageejendomme. Sikkerheden er i højsædet, når vi arbejder for dig. De eksisterende døre sikres med værn, så du ikke falder ud, når trappen er fjernet. Vi skærer den gamle trappe ned og deponerer det gamle træ samt gelænder og baluster. Når trappen er fjernet, vil der kun være de nøgne vægge tilbage. Vi starter ud med opbygningen af de nye etagedæk, som bygges op efter de gældende normer og krav fra den enkelte kommune. Gulvet kan opbygges, så man kan lave badeværelse, køkken eller en tredje ting. Ved 2 lejligheder per etage opsætter vi også en skillevæg, der ligeledes opfylder de gældende krav. Når bagtrappen forsvinder, øges kravene til brandsikring af hovedtrappen, da denne nu vil være eneste flugtvej i tilfælde af brand. Entrédørene til de enkelte lejligheder skal være brandsikret. Dette betyder, at vi i de fleste tilfælde skal skifte de eksisterende hoveddøre ud til en branddør. De nye branddøre fås med fyldninger, så de ligner en flot gammel trædør. Der kan også monteres almindelige glatte døre. Begge dørtyper kan leveres i farve efter ønske. Hvis jeres fortrappe er lavet af træ, skal den ikke udskiftes til en af metal eller beton. Der skal blot opsættes gips på undersiden af trappeløbet fra entré i stuen til den øverste etage. Det vil sige, at der stadig er synlige vanger, baluster og håndliste, selvom de er udført i træ.